Jamen det går ud på, at alle os, der har noget overtøj, varmt overtøj i overskud, vi kan aflevere det hernede på underværket i den her uge. Og så i næste uge, der kan hjemløse og andre økonomisk trængte komme ned og tage en jakke eller huer vandre, eller hvad de nu har brug for. Jamen, vi er nede med lidt jakker, vi har i overskud. De har samlet lidt sammen op på kontoret, og vi har forsøgt at samle lidt sammen ned i spillertruppen. Og der, uden jeg er 100% tovholder på arrangementet, så er det noget med, at der bliver samlet jakker sammen til nogle hjemløse, så de også kan holde varmen her i de kommende måneder. Så det prøver vi at bakke lidt op om. Hvad synes du om det initiativ her? Jamen, det er der jo ikke noget som helst dårligt at sige om. Det er da et helt fantastisk initiativ, og fedt, at der er nogle ildsjæle, som vil gå forrest og tage teten på sådan noget. Man vil rigtig gerne bakke op, men man ved, at det kræver en ekstra indsats at organisere det hele og få sat op. Så det er kun den dybeste respekt for, det må jeg sige. Der hænger jo sindssygt mange jakker her, når man lige kigger rundt. Altså, ja, det virker måske dumt, det her spørgsmål. Men hvordan er det gået indtil nu med indlevering? Jamen, det er jo helt fuldstændig vanvittigt. Altså, det er jo dag nummer to, ikke også? Og jamen, du kan se, hvor mange jakker der er. Jeg tør slet ikke tænke på, hvor mange der er, og hvor mange der kan nå at komme i den her uge. Så der bliver virkelig noget at hente. Og så, vi håber selvfølgelig på, at der kommer mange i næste uge. Og hvis vi har noget i overskud, hvad det godt kunne tyde på, jamen, så kører vi det ud til nogle af værestederne, fordi der kan sidde nogen, der ikke er i stand til at komme herud. Og ellers så bliver det indleveret nogle steder, hvor vi ved, der er behov for det. Okay. Og Pernille, hvis der nu er nogen, der sidder derude og også gerne vil bidrage med noget overtøj, hvornår kan de fange jer her? Altså, vi er her fra klokken 10 til 15, der er der åben, og der er nogen til at tage imod, i hvert fald fra 10 til 14.